Man støder ind i, at der står en med en hånd fremme og siger, vi vil godt lige have 5 eller 10% af det salg. Og det gør vi bare ikke. Korruption er især udbredt på vækstmarkeder og i udviklingslande. Vi skal også bevæge os en lille smule til Afrika. Det er en udfordring for danske virksomheder, der handler med højrisikolande. Jens Schmidt fra Deng Limited har mange års erfaring med at drive virksomhed i Afrika og i Danmark. Vi har en energivirksomhed her i Ghana, og det er både sol og det er generatorer. Så har vi også en pumpeafdeling, også både soldrevne og elektriske pumper. Hos Deng er der gang i salget af solcelleanlæg til Ghana og flere afrikanske lande. Mogens Thomsen og Motility Count har også godt fat i det afrikanske marked. Jeg hedder Mogens Thomsen og er ansat som salgsdirektør i Motility Count. Og det er en startup virksomhed, der sælger sædtest, som man kan tage derhjemme. Blandt andet Ghana og Nigeria har vi solgt til, og vi har netop i sidste uge fået en ordre også til Elfenbenskysten. Men hvordan kan danske virksomheder beskytte sig mod korruption på vækstmarkeder? Christine Jøger Lohmann fra Dansk Industri rådgiver om, hvordan man bygger virksomheder op til at modstå korruption. Den øverste ledelse i virksomheden har en helt klart holdning til, at vi accepterer ikke korruption, bestikkelse på nogen måder. Lave en helt klart antikorruptionspolitik, så medarbejderne også ligesom har et sted og kan se og læse, hvad er det, der gælder i den her virksomhed, og hvad gælder ikke. Få trænet medarbejderne. Fordi det er ikke nødvendigvis så nemt at sige nej, når man står henne ved en grænse, eller man skal have licenser, eller papir, eller andre ting. I Ghana kan danske virksomheder få råd og støtte til at starte virksomhed i Vestafrika hos IFU. Her har man også fokus på korruption og træner virksomhederne i at håndtere det. We have a sustainability policy where anti-corruption is part of it. Hvad skal man som virksomhed være særligt opmærksom på? You need a lot of patience. You need to inform your position on corruption right from day one. You don't need to open yourself up to corruption because one corruption case will lead to a second one and a third one. Hos Deng Limited og Motility Count siger man klart nej til korruption. Det kunne ske, at der var nogen, der siger, ja, hvis jeg skal købe en stor mængde af dig, så skal du eventuelt give mig en eller anden fee på en konto i et givet land. Ikke? Og det skal man jo holde sig fra. Vi skriver det ikke decideret nogen steder, men alle ved det. Alle, der handler med os, de ved, at der er ikke noget at hente. Et vilkår ved at drive forretning i et udviklingsland er den langsomme ekspeditionstid. Hvis du skal have et kørekort hernede, jamen det tager dig hurtigt 1 år eller måske 2. Der er ekstremt lang ekspeditionstid på ting. Og sådan er det også med mange af de offentlige papirer, som du skal have for at drive virksomhed. Du skal virkelig kende systemet for at kunne gebære dig. I Ghana kan den langsomme ekspeditionstid påvirke import af en vare til virksomhedens produktion. You have to go through a lot of offices throughout the process in clearing your goods, and then it might happen that somebody might request or might encourage you to pay some form of payments. And for businesses where you have core components locked up in a port for weeks, it could be a big challenge for the company. In as much as government is trying to improve on that process and also trying to train staff to be much more disciplined, there are still some instances where these cases can come up. Yeah. Det er også vigtigt at have styr på sine lokale partnere og agenter. Og så skal man også have lokalkendskab. Og der kan komme nogle flere mellemhandlere ind i, og man har også et behov for at være opmærksom på, jamen er man så ude i at skulle betale kommission til nogle agenter. Så i stedet for at køre med agenter, så vil vi meget gerne køre med det, vi kalder for et success fee. For uden kendskab til de lokale regler, går det ikke. Der skal nogle registreringer til forskellige lande uden for Europa, og det er et stykke arbejde, der skal udføres. Og det er den succes fee, vi så betaler for det. Hvis du laver et godt fodarbejde, så har du meget større sandsynlighed for at drive en super god virksomhed. Så er du ikke nødt til at komme ind med cowboy-metoder.
Som virksomhed kan du have en fast prispolitik. Det sender et klart signal om, at der ikke er noget at hente. Og det man jo kommer ud for, og kan hurtigt komme ud for, eksempelvis i Afrika, men det kan også ske i Rusland, det er jo, at i de lande, at når man er uden for EU, så er der en importtold. Men måden at sælge på kan jo betyde, at man betaler mere eller mindre i importtold. Vi vil gerne give nogle promotion samples, for at folk kan finde ud af, at det er overhovedet noget, der er et marked for, men vi ikke på et løbende basis være inde i, at vi har forskellige prisstrukturer afhængig af de enkelte landes importtoldssatser. Fordi det kan godt betyde en eller anden form for korruption, som vi ikke vil være med til. At sige nej til korruption kan også betyde, at man ikke får ordren. Der er rigtig mange, offentlige udbud, som vi går glip af. Så kan der jo ske det, at når man ikke vil, hvis man ikke vil gå ind i forskellige krav, at man så eksempelvis mister ordren eller må vente på den, og så er det jo et spørgsmål om at have noget is i maven. En væsentlig grund til at sige nej til korruption er virksomhedens etiske værdier og CSR-politik. Det går jo basalt set kun ud over fattige mennesker. Ikke? Det er jo ikke det er de rige, der drager fordel af det, og det er de fattige, det går ud over. Sådan er korruption. If your company have a clear policy against paying what today we call facilitation payments, and you make that, or it can be that maybe the origination of your parent's company does not permit those kind of payments, you could be in big trouble. Korruption er ulovligt i Danmark, og det gælder også, hvis en virksomhed begår bestikkelse i et land, hvor korruption er forbudt. Korruption kan også betyde, at virksomhedens muligheder for juridisk rådgivning svækkes. Hvis man har indgået en kontrakt på ulovlig vis med urent trav, så har man heller ikke samme mulighed for at gå til domstolen og få en fair afgørelse af tvisten, fordi man jo har brugt eventuelt bestikkelse til at indgå den. Så man står i sådan et limbo, uden rent faktisk at kunne få noget juridisk hjælp. For korruption er grundlæggende en væksthæmmer for en sund virksomhed. At drive virksomhed efter bogen betaler sig. Vi har en virksomhed, der er forholdsvis stor, og hvis du begynder at køre med 2 regnskaber, hvis det var det, man havde intention om, det bliver simpelthen for besværligt. Det er lidt ligesom i Danmark. Ikke? Altså, nu har jeg handlet med vinduer i rigtig mange år, og 95% af alle dem, der køber vinduer, spørger, om de kan købe dem uden regning. Og det kan man jo ikke. Altså, man kan jo ikke drive en virksomhed ved at køre et eller andet stort sort regnskab. Når man kommer ind i eksempelvis 11 lande i Vestafrika, så er det også meget rart at kunne mødes med de forskellige distributører, uden at skulle tage hensyn til, jamen den ene må helst ikke tale med den anden, fordi så er der forskellige hensyn, og man har lavet nogle forskellige deals, og det er svært at huske. Uigennemsigtighed er dårligt for virksomhedens vækst. Fordi du kan ikke vise det på papir, du kan ikke vise det, at du har nogle nøgletal, der kører den rigtige retning osv. Så har du lige pludselig noget, du ikke kan afregne for. Det vil hæmme vækst. Korruption er en dårlig forretning for sunde virksomheder. Og har man en gang sagt ja, så fanger bordet. When public officials or even private officials start to believe that you are willing to pay up something for some favor or some advantage, then it will give them the drive to come back to you to ask for something more.